Hej alle sammen, og i dag er vi i køkkenet, fordi det ser meget bedre ud. Og fra nu af, så må vores intro til at være det her. Hej alle pengelinger. Jeg har ikke glemt det, bror. Hej alle pengelinger, og velkommen til anden episode af Totalt Dumt. Jeg rammer mikrofonen. Jeg er Mohammed, og den her gang tager jeg det rigtigt, og du er? Ismail. Jeg skal lige gå i. Imens han stripper. Så Very funny. skal vi fortælle, hvad episoden for i dag er. Hvad er det? Små børn. Det er, Sindssyge oplevelser. Oplevelser. Undskyld, jeg er ikke dansker. Ja, det er fucking heller ikke. Skal du starte? Shit, crazy oplevninger med mig og dig. Vi har ikke haft så mange. Jamen, jeg var sådan i det hele taget. Sit down. I kommer nok til at få brug for en banan. Ja. Banan. Sit down, take a banan. Og tager du det der som banan? Du tager det der som banan lige nu. Ja, din lille black. Bare fortæl lige med. Okay. Shit, hvilken en? I don't fucking know. Hvad vil I? Nummer fra 1 til 407.000. 3. Oh shit. Fuck. Lucky, jeg har ikke gjort mig klar til det her. Okay, skal jeg så starte? Jeg har en funny historie. Jeg har en klar. Jeg kan fortælle imens, okay? Okay. Der var en dag, ikke også? Oh my god, den her er så creepy. Du kender du Cartoon Cat? Ja. Jo, jeg tror ikke på ham, men det her, det var low-key creepy, ikke også? En dag, det her det gik over sådan en måned eller noget. En dag, så kørte jeg hjem fra skole, så hørte jeg sådan en kat eller en hund, sådan kæmpe, tror jeg, eller noget andet shit. Ikke også? Gigantisk i tacoform. Så Jo, jeg har fundet en fucking hilarious ass video. Nikke, kig lige på den her video. Hans shit bliver declined. Nå. Pengelinger, I bliver nødt til at se. Jamen, de gider ikke at se den. Spol til det her timestamp, hvis I godt gider at se resten af historien. Nå. Det behøver jeg alligevel ikke. Jeg ser dum ud nu. Hvor han var jeg? En dag, ikke også? Så gik jeg hjem. Det her lyder så fake. Nej. Du er allerede fake. Nej, jeg cyklede hjem, ikke også? Jeg hørte de her hunde kæmpe. Og sådan blev det ved sådan en uge. Når jeg skal til skole og tilbage til skole. Der er sådan en lille... Okay, picture det, ikke også? Luk jeres øjne. Du er her, ikke også? Altså sådan... Luk jeres øjne og picture det her. I er her. Foran jer er der en kæmpe grussti, som går stejlt op ad bakke. På jeres højre side, så er der et kæmpe hegn og sådan en sten. Der kan ikke komme noget forbi, ikke også? På den anden side er der kæmpe træer, og så et hegn derind, og der er en skov til den venstre side. Det her er abandoned as fuck. Ja. Det er den vej, jeg kører hjem til skole, fordi for enden af den der grussti, altså ved der, hvor det går ned ad bakke, når man skal køre hjem igen. Jeg kender det der sted. Ikke også? Ja. Og når jeg cykler op eller tilbage, altså når jeg cykler ned ad den, eller op ad den, når jeg skal hjem, så hører jeg de der katte og hunde kæmpe, ikke også? Du behøver sikkert lukke dine øjne mere. Okay. Og det her, det gik over lang tid, ikke også? Jeg tænkte, det er lidt weird, ikke også? Jeg kommer en dag, sidder jeg på min telefon, fordi jeg er en iPad-kid, ikke også? Så går jeg med min telefon ned ad den der bakke, fordi jeg skal bare lige gå en tur med min hund. Eller nej, det var ikke der, jeg skulle gå tur med min hund. Jeg gik bare, jeg ved ikke hvorfor. Eller gay. Jeg gik, og så jeg en video om Cartoon Cat. Ikke også? Jeg kigger op, der er ikke noget.
Altså sådan ned ad den her grussti. Jeg kigger ned på min telefon, de siger cartoonkat. Jeg kigger op igen. Jeg svæver, der er en sort kat. Der kan ikke komme noget fra den ene side, fordi der er en kæmpe væg. Den anden side, der er en kæmpe hegn ved træerne. Og jeg ved godt, I tænker, at katte de kan hoppe over ret meget. Nej, det her, det der shit kan de ikke hoppe over. Det her, jeg har været der før. Ja, der var kæmpe. Jeg kender hele Fensmark. Han ved nu kender hele Fensmark. Jeg kender nærmest hele Fensmark. Jeg er ældre end ham. Bro, du er ældre end mig med sådan 2 år. Eller 2 måneder. 2 måneder, 2 måneder, 2 måneder. 2 år. 2 måneder. Nej, 1. Ret sikker på. Er det ikke i juni? Nå, men jeg går dernede ved katte, altså der hvor jeg ser katten, ikke også? Jeg lyver ikke, jeg holder ass den anden vej, bro. Måske ved du ikke, hvad holdet ass betyder. Det betyder, at du løber så hurtigt, at adrenalin er din butt cheeks nu. Ja, bro. Jeg holder ass på det tidspunkt, ikke også? Og så efter det, lige siden der, har jeg hørt, hunde og katte. Har jeg hørt hunde og katte kæmpe, ikke også? Lad mig sætte den ordentligt. Goddamn. Thank you, daddy. Har jeg hørt hunde og katte kæmpe. Men ikke mere. Det gik over sådan en måned, hvor jeg hørte hunde og katte kæmpe i døgnet. Og så blev jeg ved med. Det var så bad, jeg var nødt til at køre en anden vej. Bare roligt, de kan godt høre dig. Nej, det er mere. Pull min shirt down. Nå. Det var så bad, jeg var nødt til at, det var så dårligt, at jeg skulle tage en anden vej. Okay, jeg er ikke dansker. Mister, jeg er ikke dansker. Jeg er kraftfuld heller ikke. Og god. Jeg siger, mister, jeg er ikke dansker. Du sagde lige, du ikke var dansker, så ordforrettet. Eller så jeg ved ikke, hvad det hedder. Så retter du mig. Ordforrettet. Sæt din bitch ass mic ordentligt på. Sådan der. Men i hvert fald, det var historie 1. Er den her. Nu er det din tur, Ismail. Kig på mig. Okay. En gang var jeg i en bunker, og så jeg 15 forskellige slags shadows rape hinanden. Ja. Nej, forklar mere på den der historie, bro. Okay. Forklar så meget du kan. Shit. Jeg er sådan 7 år gammel. For en eller anden grund, så elsker jeg sådan. For en eller anden grund, så elsker jeg 2. og 1. verdenskrig. Pussyboy. Og så, mig og mine forældre, og mine søskende selvfølgelig, vi går hen til et hotel, der er en fed swimmingpool. Og så... Altså tyk, eller? Og så hos det er der også sådan et sightseeing, hvor det er, man kan sådan se bunker. Og på de bunker... Bunker. Pardon, okay? Okay, så bunker. Ja. Booty sniffers. Fuck, okay. Så... Jeg vil lade være fucking at slå mig igen med din... Så rører vi den her en gang til. De er så svæver, jeg slår det hul igennem din fucking mund. Der er allerede et hul i min mund, bro. Ja, det er også bare vildt. Det er hvad en mund kaldes. Nå, men bro, klap videre. Okay. Så jeg bruger. Nej, jeg kan bare for sjov. Jeg venter. Og så er det, at mig og mine forældre, vi går ind til et sted. Så er der for en eller anden grund super mange skeletter. Og en AK. Altså en ægte en? En ægte en. Den er lidt destroyed. Magazine. Sådan gone. Hvorfor går Bluey hen? Bluey han er væk. Han gider ikke mere. Okay. Så er det, så går jeg ud, så går jeg hen i andet rund. For en eller anden grund, så er det sådan lyst i det ene hjørne, og så det andet hjørne var fucking mørkt. Så lige så snart jeg kigger ned, for at se hvad der er, selvfølgelig bruger jeg gider ikke fucking træde på en af de skeletter, som der er på loftet. Ja, der er fugleskeletter oppe på loftet. Så kigger jeg.
Så som vi sagde, fordi at vi skulle lige hurtigt recorde igen. Det gør du. Hvad var det, du ville sige? Så er det, jeg kigger ned, så det er, jeg ikke trykker på nogen. Du kigger så fucking mærkeligt sådan. Ja, lad mig lige putte den ordentligt på, Jonas. Du putter den ikke ordentligt på. Fucking dum. Oh shit things. Oh shit things. Lad mig putte den ordentligt på dig for helvede. Du dum. Jeg kan putte den tættere på din hals. Put den der hættetrøje på igen. Meanwhile. Put den. Fucking hættetrøje på igen. Jeg er ikke nu. Jeg har allerede brugt sådan fucking et minut. Nej, jeg tager på forkert. Fuck om du tager den på forkert. Jeg giver ikke en... Giv mig mic'en. Vi putter den bare på her. Sådan der. Det virker. Det virker mest bedre. Men lad være med at sutte i min mic. Nå, men fortæl din historie. Okay, så kigger jeg ned, så det er jeg ikke 500 gang. Kigger jeg ned, for ikke at træde på de der små skeletter. Så kigger jeg op igen, så er begge hjørner mørkt. Kigger jeg ned igen, så hjørnet er lys. Kigger jeg på mine forældre. De er der ikke. Kigger jeg på min venstre, der er min søster. Okay. Så kigger jeg til min højre. Og gæt hvad jeg så ser. To dudes cracking. Tæt på. Rent faktisk en mand og en kvinde, der boller lige der. Wow. Ja. Og det er også i Danmark. Jeg tror det var sådan i Albanien eller noget fucking shit. Et sted, hvor de bare knald. Okay. Knaldperler. Se nu, det betyder... Hold kæft. Okay. Jeg har en, ikke også? Okay. Det her det er på det samme. Jeg fortæller 2 forskellige historier, men det er den samme tur, okay? Så det tæller som en. Jeg var med min... Undskyld, daddy. Jeg var med min, skole. Fuck din skole. Lad være med at kigge dem i øjnene, sådan der. De bliver bange, bro. De bliver bange. Undskyld, må jeg ikke break the fourth wall? Du Må jeg? Må dig selv, nu dør vi alle sammen. Hvad har du gjort? Nå, men i hvert fald, ikke også? Jeg var på skolen, ikke også? Og så var nu... Du ser retarderet ud, bare det. Jeg har fået det godt. Og så var det, at vi var ved sådan nogle der bunker også. Jeg tror, var det fucking varmt? I don't know. Jeg kan ikke huske det. Der var electric circuit, som var fucked up. Det var helt ødelagt, ikke også? Vi gik derned, der var intet lys så, fordi lightsene var out. Det var bare blive ved med at skjerne. Jeg kigger derhen. Lights out, ikke også? Der var intet lys. Sådan pitch. Lugtesvejen. Så mørkt var det. En af de voksne putter så flashlight på deres telefon. Vi går op ad sådan en meget narrow pathway. Sådan. Og det er en trappe op, ikke også? Trappen er her. Så går I op. Altså sådan, ved hvad? Til dem, der lytter på Spotify. Luk jeres øjne, ikke også? Og så tænk på sådan en trappe, der går op. Og så sådan så narrow, at du er nødt til sådan at trænge de skuldre tilbage, for ikke at ramme kanterne, ikke også? Jeg hjælper jer. Jeg har et wingspan højere end ham. Okay. Så gør I det. Altså, I er nødt til at trække jeres skuldre tilbage, for ikke at ramme den. Og sådan, loftet på den der, fordi den går opad, ikke også? Er sådan nærmest lige ved dit hoved. Sådan Måske er loftet 1,70 meter, ikke også? Oh shit, jeg skal så man er nødt til at bukke mig. Man er nødt til at bukke sig ret meget for ikke at ramme loftet, ikke også? Vi går der. Læreren han bukker sig så meget, fordi han er sådan virkelig, altså. Bro på all fours crawling up. Ja, bare teknisk set, ikke også? Vi går op ad den der. Han lyser, fordi ellers ville vi ikke kunne se noget. Han lyser, han går foran. Han lyser op i loftet.
Jeg lyver ikke, når jeg siger det her. I vil tro, jeg overdriver. Lige meget hvad, så tror jeg, du overdriver. 10.000 edderkopper op der. Den historie. Fyldt med edderkopper. Men Så det der regn betyder Abraham Lincolns ikke Nå, har mere okay, tid what siden. the hell. Sådan 6 centimeter er fyldt med edderkopper af alle størrelser. Jeg mærker det på mit hår, ikke også? Jeg holdet ass tilbage. Du kan ikke holde ass. Det shit er lige så højt som fucking dig. Hvis du Nej, men vi var sådan Hvor du lige... 6 skridt op, ikke også? Okay, ja. Så falder du bare fucking baglæsen. I don't give a fuck. Bingo! Men ikke også? Jeg gik derop, ikke også? Efter, så går jeg så den anden vej derop, fordi der er en udgang. Så kan man bare gå op ad den. Er der virkelig? Ja, men så er der sådan... No fucking Så er der sådan en bakke, der går op, hvor at trappen så også skal lede op. Så er vi deroppe, ikke også? Kender I Stillwater? Ja, jeg elsker Stillwater. Jeg drikker det til morgen. Stillwater, low key. Deroppe, ikke også? Du er sådan inde i en bunker også, agtigt. Det var så stille. Der var ingen, der havde rørt det i 30 år. No lie. 30 år. Dumbass! Fordi hvis dem, der ikke ved, hvad Stillwater er, det er basically, når vand det står så stille, at der kan formere bakterier. Og basically, parasitter, som kan æde din hjerne. Ikke tænk på det, vel? Bro, i det mindste er du rent faktisk sikker. Basically, parasitter, som kan æde din hjerne, ikke også? Så er vi sikre, bro. Så er vi men ham her, han burde være sikker, fordi han er sådan en fucking dumbass. Og stikker hans finger ned i den. Ikke nok med det. Han har sov. Nej, han har ikke sov. Fuck. Han stikker hans finger ned i den. For sjov, ikke også? Efter det, så får vi alle sammen chokoladekiks. Han spiser den med samme hånd, som han har puttet den i. Han spiser hele chokoladekiksen sådan her. Hans tænder rammer hans fingre. Altså sådan, han... Bro, fat ass på et niveau. What the fuck? Nico avocado. Bro, der er sådan... Jeg har hørt, der skulle være sådan en 70% chance for, at man fucking dør. Ellers var han bare heldig, og der ikke var nogen parasitter i den der. What the... Holy shit, det regner bare. Hey, du er dansker, hvad kan jeg sige, mand? Altså, du er ikke dansker, bro. Du har lige sagt, du ikke er dansker. I kan ikke se, hvor meget der regner. Bro, det der træ er fucking tørt, og det regner mere end mig, når jeg fucking tisser. Okay. Og det ved jeg er meget. Nej, det var min anden ven Magnus. Det var min anden ven Magnus. Det er forkert. Au. Det var meget forkert. Og hvorfor nu... I hvert fald ikke også. Han var en dumbass og spiste sådan chokoladekiks med den samme hånd, han har rørt Stillwater med. Bro, hvis jeg gjorde det, så ville jeg allerede have været død. Nej, du ved ikke, fordi vi har ikke hjerner, bro. Jeg har lov til dig. Jeg har en hjerne. Nej, du har ikke. Er den så stor her? Nej, det så står som mine testikler. Sådan er så stor her. Har du noget? Shit. Jeg har også røvet stille på det. Nej, du har ikke. Jo, hvad skal du hen efter? Lad være med at tage din hoved ned til den hver eneste gang, de kan godt høre dig for helvede. Hvad er din historie? Jeg gik ind til en abandoned sted i Sverige med min fætter. Og det regnede. Ikke lige så dårligt som det der. Og så... Op i Sverige, det er også bare fucked. Det er bare fucked up, bro. Har du set der sne? Bro, sne går hele vejen herop. Ja, bro. Okay, se, det har det jorden. Det har deres fucking sne. Sådan... 100, en meter sne? Nej, sådan 2 meter. Nej, 2 meter det er ikke. Nej, 2 meter fuck meget. Så vil du sådan være dækket nærmest 2 Bro, du er sten. Nej, det er sådan 1 meter 30. Det er, nej, ikke 1 meter 30. Det vil gå mig her til. På en god dag, så vil det jo være 1 meter 30. Bro, det vil gå mig her til. Og hvis det på en dårlig dag, er det bare 1 meter. Bro, det vil gå mig her til. Lad være. Dværg. Det går mig her så. Bro, nej, det vil ej. Jo, se. Du er ikke så... Stå op lige nu. Du er ikke så meget højere end mig. Hvis det går mig hertil, så vil det gå der også dertil. Det vil ikke gå så meget mere. Jeg har begge ben.
Nå, så nu jeg crasher over, hvis den stopper til gang. Honest, det vil være, er måske bare built different. Nej, så må jeg bare sige, built different. Den thumbnail face. Tag dig, der spiser en french fry sådan her. Vi kan godt finde en Honda-bil, og så bare erase logo. Tough. Hvad gør det igen? Ja. Jo, bro. Low-key, ikke også? Jeg har jo hørt. Så. Nå. What the hell? Bro, har vi the salter virus? Min hals, den klør. Et indvold af min Salter virus. Undskyld, vi skal lige hurtigt snap ham her back to reality. Undskyld. Jeg har salter virusen. Pepsi kan hjælpe med salter virus. Hvad skal jeg sige? Jeg havde en historie for det der. Jeg ved low-key ikke, om jeg tror på spøgelser, ikke også, bro? Men Det gør jeg. Nej, det gør jeg nok ikke. Det gjorde jeg ikke, og nu gør jeg det heller ikke. Nej, sådan, det gjorde jeg ikke. Jo, mig og Ismail, vi har en historie sammen, ikke også? Det er nok den eneste crazy historie sammen, vi har. Ikke også? Jeg japper lige i de næste sådan 30 sekunder, fordi TikTok vil ikke lade mig record over 10 sekunder. Og vi klipper alle dem her sammen. Pepsi. Pepsi Max taste noget nægt. Ja. Præcis. Man sagde ikke også? Pepsi smager low-key godt, men ikke alle Pepsi for at brænde Michael Jacksons hoved. Sådan alle dem. No. Ægte alle dem. Altså, vi ses i... Vi skulle i hvert fald lige record igen, fordi vi recorder på TikTok, fordi ellers virker vores mikrofoner ikke, fordi min telefon er helt efter. Hvorfor noget vand? Hent noget vand. Jeg editer det ud. Ja, vi holder det her op. Nej, ikke edit det ud. Hvorfor? Jeg synger for jer imens. Nej. King of the Home, så en propane. You are my fire. Sibau. By the way, de kan stadig høre dig loud and clear. Det er derfor, jeg gør det her, så de ikke kan få kunne høre dig. Lad være. Hvad gør det der? Den der fat ass spiser french fries lige nu. You are my fire, the one. Nu henter han ikke lidt vand. Desire, the live when I say Hey, må jeg få noget i chicken? Jeg får noget chicken. Jeg kommer lige til at slukke for min mikrofon. Dumb fuck. You are my fire. Jeg gider ikke høre jer for den her. Du må ikke få noget chicken. Nu går jeg også i køkkenet. Hvad fuck er det der? Den bare ikke tager, brother. Bro, jeg sværger din fat ass. Vi stopper med at spise french fries. 24/7. De er crunchy as fuck, though. Ja, bro. Se, jeg har lige en frohed. Vores lyttere synes nok, vi er irriterende, fordi vi bliver ved at gå væk, hvis vi overhovedet har nogle lytter. Men that's too bad. Ellers laver vi det her om til et TikTok-klip. Vi kan godt lave et lille TikTok-klip, hvor vi står bare herhenne. Fucking... Jo, gå væk med. Jeg kan sige fucking bøs. Jo, lad mig gå den her vej. Jeg fik mit glas vand. Jeg er tilfreds. Alt fat. Du slår mig 24/7, sådan der siger jeg heller ikke. Ja, nej, hvis det er lidt løgn, ikke 24/7. Det kunne når vi laver podcast uden bare slå mig.
slår ham for sjov. Jeg står dig. Færdig. Jo! Jeg har lige husket noget. Alle sorte mennesker, når de er i chok, gør det her. Det har du også lige gjort, bro. I know! Nå, men fortæl din historie med de fætter oppe i Sverige, hvor I så en anden. Jeg har glemt resten af historien. Jeg er sådan... Bare fortæl Honda. Honda er så en Honda Civic. Altså den der bil. Den, hvor dig og din far kører. Bro. Ja, den Honda. Jeg så, den Honda er fucking... Okay. Fortæl fra starten. Fortæl hver eneste lille detalje. Vi har lige tabt igen. What the fuck? Vi har lige været. Vi har lige været til kamp i fodbold. Ikke ham her, fordi han er fucking lazy. Nej, men det er bare fordi jeg kan ikke. Jeg skal være sammen med familie hver weekend. Men ja. Fortæl. Okay, så drikker vi. Jeg har lige spillet vand på jeres bord. Det er okay? Ja. Men fortæl. Og så er vi på vej tilbage. Vi har lige købt noget fucking Pepsi, you know, min far fucking banger like that. Men ved du hvad vi også har? Vi har også Pepsi. Giv mig så Pepsi. Bro, vi bliver bare med at gå væk fra den. Well, lad os sige det. Nå ja, jeg har. Ismail han har et glas der. Okay, I kan bare tage den her med ud. Ja. Er I gang med at lave det der? Ja. Okay. Ej, mange tak. Jeg tror de synes det er irriterende, at vi bliver ved med at gå. Ja, low-key. Jeg putter low-key bare Pepsi lige med den. Jeg skal lige have nogle french fries. Nogle french fries. Jeg sagde Den french her fries. badass spiser stadig de der french fries. Jeg har lige taget en, der er fucking brændt, ligesom dig. Wow, voice crack. Er du begyndt at få voice cracks med? Oh no. Jeg skal sådan ægte sove, eller ikke sove. Fanden taler jeg om. Jeg skal ægte synge til sommerfesten. Nice to man. What the fuck? Bro, kig hvor mange french fries han har. Hey, det er faktisk ikke fransk. Det er Belgium. Nå, men fortæl din historie. Okay. Så er min far på vej tilbage. Jeg har lige købt det her fucking hot ass saucer. Fordi jeg er Mexican like that, bro, you know. Når du er er du ikke sådan fra, hvad hedder det nu? Azerbaijan. Azerbaijan. Bro, vores hovedstad har flere mennesker end dem. Ja, jeg har hørt. Nå, fortæl videre. Du købte en hot ass salsa. Og nogle nacho chips. Hold op, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Det smager jo ikke. Ja, fucking godt. Så er vi på vej hen. Sådan det er lige herude. Nej, sådan rent bare lige derhenne. Derude hos rundkørslen. Nej, men det er lige med mig. Ja, så er det, vi kører. Så kigger jeg op og ser, der er en elektrisk fucking Honda. Okay, normal bil, I guess. Kigger jeg ned, efter fucking 20 minutter. Kigger jeg tilbage op. Det er den samme bil, samme nummerplade. Jeg har husket den på en eller anden grund. Så husker jeg den bare. Så kigger jeg op. Hvor fuck er logoet? Du sagde logoet var sådan 4 dots, ikke også? Var det ikke den, vi så nede fodbold? Jo, det var den. Det var sådan en Honda, ikke også? Luk lige øjnene. Jeg ved godt, jeg har sagt luk øjnene så mange gange, ikke også? Ja, jeg kan ikke åbne jeres mund. Luk øjnene. Tænk på sådan en oval. Og så sådan 4 dots sådan i midten af den. Nej, det er sådan... Okay, men hvis I nogensinde har set Bolt-logoet, ikke? Det er logo, men bare ikke der. Et trekantet hul og en firkant i midten. Og så... Ingen forstår, hvad du siger, bro. Jeg ved det godt. Nå, men... Ja. Vi så den der bil, ikke også? Bro, den manglede ikke logo. Den havde bare en anden slags logo. Sådan, what the hell? Ingen bil har den logo. Ingen bil. Onkler den på en eller anden måde, han det sikkert.
Signal. Nå, men som jeg sagde, men nu har jeg jappet nok, ikke også? Ja. Hvad hedder det nu? Mig og Ismail, vi har en historie sammen. Det var nok også vores eneste historie, som jeg sagde. Nej, vi Jo, den virker perfekt. Lad være. Jo, den er den fucking trøje. Det er derfor, den virker. Nå. Altså, den kommer ikke til at pikke det op. For eksempel, den kommer nok til at pikke det her op. Men den kommer ikke til at pikke det her op. Men som jeg sagde, mig og Ismail, vi cykler, som vi har gjort i sådan så lang tid nu. Sådan, det er vores ting, at vi cykler eller går sammen. Ja. Sådan, vi er ikke fat af, måske dig, men jeg er ikke en Badass, brother. Bro, du har lige spist så mange af mine pomfritter, uden at spørge, så hopper du bare over i min køkken og begynder at spise mine pomfritter. Jeg spurgte ingen af jer svarede, så det tog jeg som et fucking ja. Ikke svar mig, så tager jeg det som ja. Okay, fint. Vi cykler sammen, som vi altid gør, Stranger Things, ja. Ikke også? Vi cykler. Mig, Ismail og, var det Jaden? Var Jaden med? Ja, Karl K. han cykler ikke med os. En, der hedder Jaden, som var W på et tidspunkt. Ja, Vi var nu kørt oppe, og så prøvede vi at finde et abandoned sted, ikke også? Hvad hedder nu? Ismail, han ser så et sted, som ser så gammelt ud, som der han siger, jeg tror jeg har fundet et abandoned sted. Vi går derover. Bro, gæt hvad det er. Det er et sted, hvor de har schizo-mennesker. Sådan folk der er schizo. Bro, der er sådan deadass midt i fucking, hvor lige der hvor brusen er, ikke? Lige ved siden af det. Ikke lige ved siden af. Det var lidt længere oppe vejen. Yeah. Sådan oppe. Men der var sådan et sted, hvor vi literally så schizo-mennesker derinde. Vi så også en schizo gå ud af bygningen. Det var bare en fat fuck ass lady. Måske var hun også schizo. Hvem ved? Men hvad hedder det nu? Så ja, altså, jeg vil sgu også have været mine fucking schizo, hvis 2 drenge bare stod sådan her og kiggede på mig. Nej, 3. Jeg vil også tro, jeg vil være schizo, hvis jeg ser det. Altså, Jo, hvis jeg hvorfor ser har det. du ødelagt den? W Turtlesne, altså sådan, hvad fanden? Nå, men lad være med at røre mig. Måske bås. Som jeg Jeg har sagde, helt klart ikke båset. som jeg sagde, ikke også? Ja. Men jeg ved ikke, om vi har flere historier. Jeg har en crazy historie, men jeg ved ikke, om jeg skal sige den, fordi den er low-key lidt for crazy. Så folk kommer til at tro, at jeg er skidt også. Intet er mere crazy, den måden jeg fucking brækker min håndled. Hvordan? Failed saxe. Nej. Jeg laver et saxespark, ikke? Jeg har stadig... Så lander jeg med full fucking force på min ene hånd. Hele min krop bare sådan her. Se, det her, det er min finger lige her, det er din hånd. Og så helt det her er bare sådan. Sådan her. Nej, se, sådan her. Sådan, no Chick-fil-A sauce? Nigga. Blue shirt kid. Oj. Lad være. I love the powers. Gør det og se hvad der sker. Gør det og se hvad der sker. Holy shit, jeg er lige rustet. Jeanette og Jørgen kommer til at høre mig. Nej, lad være, din fucking dumme. Oh my god, hvorfor gør du det? Der skete ikke noget. Nå. Men i hvert fald ikke også. Jeg har ikke så meget mere at sige. Har du noget, du vil sige til dem? Jeg skal gå snart. I virkeligheden? Yep. Ja. Hvordan fuck har jeg skært mig? Han skal snart gå, han har skært sig. Vi ses pengelinger. Jeg håber, I synes, den her episode var bedre kvalitet end sidste gangs episode. Fordi den var low-key lort med Mikken. Mikken? Det lyder som en fucking dansklærer, når hun prøver at sige airports. Hun siger airports. AI. Nå, det er. Men
Vi ses, pingelinger. Ses længlinger. Og have en Nicola-tastic day. Håber du ikke er galt.